Jeanette havde udsigt til et forløb over 2 år i sundhedssystemet, indtil hun kontaktede Doctor Service. I år 2008 sommeren, der fik jeg en skade til badminton i højre håndled, og skulle så bruge et år på at finde ud af, hvad det var. Og jeg blev sendt rundt til forskellige læger, egenlæger og fysioterapeuter og idrætsklinikken ude på Bispebjerg Hospital. Og de kunne ikke finde ud af, hvad der var i vejen. Og de sagde, at den eneste mulighed, der var tilbage, det var håndkirurgen ude på Rigshospitalet. Og da jeg så var derude, der sagde de, at der var et års ventetid til en kikkertundersøgelse. Og det kunne jeg også ikke vente på at skulle bruge et år mere på. Så jeg tog kontakt til Doctor Service, som jeg havde hørt om. Og de har så hjulpet mig igennem et hurtigt forløb, hvor jeg er alt fra at kikkertundersøgelse tog en uge, inden jeg kom til, og så operationen 3 uger efter. Så det var takket være Doctor Service, at det gik så stærkt. Og så er jeg klar på arbejdet nu, ikke? Jeanettes historie er langt fra enestående. Det kan blandt andre socialrådgivere i kommunerne bekræfte, men også her kan Doctor Service hjælpe. Ja, det var så Peter. Og Peter er tømrer og er blevet sygemeldt på grund af en faldulykke. Han har fået et kompliceret brud på sin hånd og er rigtig ked af det, fordi han nu ikke længere kan arbejde som tømrer. Det han fortæller mig nu i telefonen, det er, at han har fået en tid på Rigshospitalet til operation til august, og det vil sige om 8 måneder. Og der er det jo så simpelthen, at jeg kan ikke komme videre med at vurdere, om han kan komme tilbage til sit tømrerfag, som han jo rigtig gerne vil og er motiveret for, før at han har gennemgået en operation og et eventuelt genoptræningsforløb. Peter ringer og fortæller, at han nu har fået en depression. Hans læge mener, at han har fået en depression. Og han har hørt tale om ADHD fra en af hans bekendte, og at han nu selv har fået mistanke om, at han måske også har ADHD. Oven i det fortæller han, at han også er begyndt at drikke rigtig meget. Så nu har vi altså en depression, mistanke om ADHD og måske et alkoholproblem, der også lige skal afklares. Og nu kan vi så endelig afslutte sagen efter en forlænget periode på sygedagpenge, da de helbredsmæssige oplysninger heldigvis viser, at han sandsynligvis vil være fuldt arbejdsdygtig efter genoptræningsperioden. Hvis jeg havde kendt til Doctor Service for et år siden, så ville jeg kunne afslutte den her sag langt hurtigere. Blandt andet fordi ventetiden på behandlinger ville være meget kortere, og jeg ville kunne benytte mig af deres tværfaglige team. Det havde betydet, at jeg kunne lægge alle de samlede oplysninger hen til lægekonsulenten på én gang. Og det havde selvfølgelig også betydet, at Peters mulighed for at vende tilbage til arbejdsmarkedet langt hurtigere var til stede.